Jeg har alle sammen, så er vi kommet til ferie for alle her i Herning Messecenter. Og jeg vil ligesom sidste år gå forbi de gængse vogne og vise nogle nyheder. Og jeg er jo hos Adria, som I kan se, og jeg synes lige, vi skal starte herover. Det her, det er jo så et seneste skud på stammen. Adria Viva Light. Og det sjove ved den her, det sjove er, at der er en helt ny indretning, og så er det en vogn med køjer. Den har en totalvægt på enten 900 eller 1000 kilo. Skal vi ikke lige gå ind og kigge hurtigt en gang? Og som I kan se, så er der tænkt nytænkning over det hele. Der er sådan nogle små, man kan opbevare i, man kan tage med og på. Vi kigger lige indenfor. Og se herinde. Det samme gør sig gældende herinde igen. Smarte små opbevaringstasker, som man lige kan klikke af og på og lyne op. Man kan virkelig sige, at der er tænkt nyt. Og den her vogn er der ikke noget gas. Alting kører på el. Men der er sågar blevet plads i den her til en lille mikrobølgeovn. Og der er selvfølgelig også et dejligt stort køleskab. Den her vogn er selvfølgelig tiltænkt måske dem, der kører en elbil, eller som ikke har den største bil i verden til at trække en campingvogn. Den vi står ved her starter på 144.765 kroner. Det er en overkommelig pris. Du får en helt ny campingvogn. Den er ikke vinterisoleret, men til gengæld er man den, der bare skulle køre en tur i sommermånederne, og synes det er det, så er den jo ideel. Og jeg vil så våge den påstand, at hvis man lige sætter en varmeblæser ned i bunden, så skal man nok holde varmen. Men det var i hvert fald en af de nyheder, jeg synes, der var værd lige at kigge lidt nærmere på herude. Så når I kommer ud og skal se på Adria-standen, så går og køb den her Viva Light. Jeg går lige en lille tur hernede mellem rækkerne, som I kan se, de er jo rigt repræsenteret. Der er ikke kommet nogen endnu, fordi messen åbner først om en time. Men det er jo så min forårsag, at jeg kan vise jer noget, uden at der er en masse andre mennesker til stede, skulle jeg til at sige. Vi går en tur hernede gennem rækkerne. Og der er masser af spændende at kigge på. Lige fra de helt store til de bitte små. Og der er jo ingen tvivl om, at markedet for de små campingvogne er blevet større. Og det er nok mest i takt med, at folk har biler i den størrelse, der ikke trækker så meget. Vi tager lidt Jyve her. Altea 542 PH. En meget populær vogn også. Og der er dækket op til fest, som I kan se. Og lidt ud igen her. I år har man så valgt at samle autocamperne for Adria også. Og det er måske en force, fordi så skal man ikke over en anden halv for at lede efter autocamperne. Og her står endnu en nyhed. Adria Viva 400 PS. Det er den med de der, jeg vil kalde det IKEA opbevaringsmodulenheder. Vi tager lige kig indvendigt. Der var også åben. Og igen, virkelig nordisk design og farver også, synes jeg. Og de her smarte små lamper, som man lige kan trykke på og aktivere. Smart tænkt. Men igen, en lille smart kompakt vogn. Der er sket meget siden min Adria 432. Hvis man nu sidder der og tænker, er der kun campingvogn? Nej, der er golf, og der er charterferie. Der er også krydstogt i år, og der er en væld af campingpladser til stede også. Men som sagt, Adria har fået en meget stor stand i år, og det er en flot stand. Og så er der sådan et lille område, man kan blive inviteret ind i, sikkert hvis man er kommende køber. I bunden står Sunline-serien i autocamper. Og jeg kan se hernede i hjørnet, der står Adria Action.
Og skulle man være ligesom mig Adria-besat, så er der mulighed for at blive meldt ind i Adria-klubben her. De har fået en fin plads i år. Der står Adria Action. Virkelig. Det er en utrolig populær model. Men det var sådan en lille view her fra Adria. Der kommer en masse billeder fra min Instagram også med nogle ting herfra. Men som sagt, så er jeg herovre. Mit hvide udstyr. Spotter I mig, så kom over og siger hej. Vi ses.